En ny uddannelse i sportsledelse skal nu mindske konkurser og uansvarlig ledelse i sportsklubberne. Og flere aktive sportsudøvere søger nu ind på den nye universitetsuddannelse. I går var hun håndboldspilleren Christina Bille. I dag var hun så finansstuderende. Det er dejligt med lidt afveksling fra sporten. Og så er det dejligt nogle gange at kan bruge hovedet lidt fornuftigt. Den 23-årige Aalborg DH-spiller fortsætter til september på uddannelsen sportsmanagement. Og hun ved, hvad hun vil forbedre på direktionsgangene. Jeg vil i hvert fald have en god base og stabilitet, og så vil jeg have nogle gode værdier i klubben. Billes nuværende arbejdsgiver Aalborg DH er bare en af mange danske sportsklubber, der har haft store problemer med økonomi og mandskabspleje. Som skyldes, at man ikke har arbejdet på den lange bane, altså arbejdet strategisk. Man har ikke taget hensyn til risikostyring og den slags, og der mener jeg absolut, at vores uddannelse kan være en gave til idrætten. Så vi kan få mindsket de her konkurser og uansvarlighed? Absolut. Hvornår ser vi dig som leder i Aalborg DH? Det gør vi nok aldrig. Det kunne sagtens være, at man så, at jeg engang ville få et ben indenfor. Den danske angriber David Nielsen kom for anden gang i træk på tavlen for sin norske klub Brand, og det kan man læse mere om på sporten tv2.dk. Det var det, jeg skulle sige.